De fleste erhvervsledere bruger prognoser og statistikker, når de skal planlægge fremtiden i virksomheden. Men efterhånden er der mange, som vælger en alternativ vejledning. Ja, men det vil jeg selvfølgelig. Jens Birkmose er direktør for Scandinavian Development, et firma, der er specialiseret i personale- og informationsudvikling. Men direktøren selv har også haft brug for udvikling, og den har han fundet et lidt anderledes sted. Hvis jeg mærker ind, så tror jeg, at folk vil være en lille smule skeptiske i starten. Det lyder for godt til at være sandt. Jeg kan mærke, at der ligger utrolig meget viden bag. Jeg har valgt at gå til en person, som beskæftiger sig med erhvervsklaverjance. Morgan Gersdorff er født med særlige evner. Han er synsk eller clairvoyant, om man vil. Han har selv været erhvervschef tidligere, men, som man siger, skæbnen ville, at han skulle arbejde professionelt med sine evner, som blandt andet clairvoyant. Det jeg gør, er, at jeg føler ind på ham. Føler ind på hans energi. Altså alle mennesker har en udstråling. Nogen kan kalde det karisma. Vi har en udstråling. Og den udstråling, det er energi som alt andet. Og den kan man mærke. Kan du se, ud over de ting, du har berørt omkring markedsføring, om der er nogle specielle ting, jeg skal lægge vægt på i min markedsføring? Jeg synes, at det er vigtigt, at du gør det dansk. Det har påvirket min måde at holde kurser på. Og tro på, at det jeg gør er stærkt nok, og jeg er stærk nok til det. Og det andet er, at det har påvirket den måde, vi markedsfører os på. Jeg fornemmer en vis indre uro. Og den skal du lære at styre. Fordi der er ingen grund til, at du behøver at have det, som du har det lige her nu. Hvorfor lige en erhvervsklaverjant? Hvorfor ikke en erhvervsvejleder eller noget andet form for vejledning? Ja, det er jo så fordi, jeg har en tro på, at der er nogen, der har åbent til en kanal, hvor de har mulighed for at se ind i fremtiden, eller at betragte nogle ting omkring ens tilværelse, uafhængigt af tidsdimensionen. Der er godt og vel 30 clairvoyanter i Danmark, som tilbyder erhvervsklaverjance, og de får alle sammen flere og flere kunder, fra politikere til reklamefolk og topchefer. Men det er de færreste, der vil indrømme, de går til clairvoyanter. Jeg tror, at der er mange, der benytter det af samme årsager, som jeg gør, men at de er nervøse for at indrømme det, fordi vi lever jo som mennesker i en evolutionsproces, og der er den proces, den er åbenbart ikke så langt endnu, at det er blevet almindeligt, at man også kan tro på clairvoyance.